Hvor er Andreas og Nana henne? Jeg er lige stået op. Ej. Det er for alle, og hvorfor, du må ikke zoome ind på min mund, fordi at, jeg har ikke været så selv her siden i morges. Du må have det for langt. Jo, han er på rummet, og han vil så gerne besøge Christiania, fordi Christiania, der er vist så muligt. E.T., Katy Perry, Christiania kommer snart. Det jeg oplevede i år, det er den her uge, ikke? Det er den bedste uge i hele mit liv. Efter den her uge, ikke? Så har jeg planer om, at jeg hænger mig i noget, der hedder Bjergårdskov, for der er ikke mere at leve for. Og jeg gider ikke vente et år på endnu en uge. Og den her uge, ikke? Jeg elsker det. Så jeg har PT lort i bukserne. I skal lade være at ryge og drikke, men bare give den gas. Og det bliver lortevejr, det bliver regn. Så fyr den af i dag, det er i dag, det sker. Og kom ned hjem. Jeg chiller lidt rundt og prøver at finde en fest. Og så laver vi lige limbo lidt. Det værste, jeg har oplevet på festivalen, var, at jeg bedt af. Fordi at jeg troede, at jeg var i hvert fald i søvn. Og så blev jeg kørt hjem af nogle venner. Hvad var der flere end det lige? Du ville røgge, eller hvad skete der for mig? Ja. Nej, det var bare lidt pinligt. Men jeg har ikke prøvet så meget slemt. She's a Danish nurse. I saw a leg over here. A human leg. Eaten by a cannibal. That's why I'm wearing it. Lovely. And I actually, I brought it home and I ate some of it. And I put it in a friend's sleeping bag and told him that there's a beautiful girl in his tent. Jeg har fået sådan en plastikkirurgisk indgreb i aftes. Jeg er ikke sikker på det helt lige. Og også dengang. Det var der, ja. Og så var der også en stor penis, der gik i stykker. Ja. Det er lige sket. Det var så nu er den lille og tynd, og vi hader lille og tynd. Men lang er godt. Køller. Det kan vi lide. That's right, I just have sex with them. Show me your genitals. Your genitals. Show me your genitals. Your genitarios. En kæmpe dejlig urin søv. Og tequila! Fyrene pisser i søen og i hækkene hele tiden. Det er for klamt. Jeg synes simpelthen, det er for klamt. Helt ærligt. Det eneste udvej, der er, det er rose tissemændene, der står og tisser i søen. Så bliver de så dejligt glade og blomstrede. Her på Roskilde Festival har vi rost rigtig mange tissemænd, og folk er blevet rigtig taknemmelige og glade for det. Og valgt ikke at pisse i søen, men at pisse på toiletterne, i stedet for, fordi de synes, det var super akavet, at vi rost af tissemænd. Så jeg har selv deltaget i den. Det er urin, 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 urin og sand. Men det er dejlig urin. Dejlig urin. Og så står vi og danser en masse fire, så lige pludselig kommer der en dreng hen og sover og værser, så vi tænker, hvad sker? Skal han kaste op eller sådan et eller andet? Og så begynder han bare at feste igen, og så har vi gjort det hele vejen rundt på festivalpladsen. Det er Jeppe. Ja. Han er spastiker. Og han kan ikke rigtig snakke, men man kan godt kommunikere med ham. Så det foregår med hans staver. Kom så, Jeppe! Hvad skal jeg lave? Og til sidst til dig, har du haft en god festival? Ja. Godt!
så vi så en onanere nede ved søen. Og han var en vagt. Nej, han var sådan en, der arbejdede her. Og han var i 30'erne. Han åndede om op. Og der var rigtig mange, der så det. Ja. Ja. Vi har set patter. Jeg har taget billeder af hans patter, og mit kamera er blevet væk. Ja, ja. Min patter er det. Det er sjovt, faktisk. I fell down the stairway. Uh-oh. And broke my chin. Scheiße. But shit happens. Happiness forever. Okay, har du taget nogle af infuserende stoffer, jo? Jeg tager ikke stoffer. Okay. Og din veninde der, hvad hedder du? Jeg er fuldstændig blæst, og jeg glæder mig. Jeg gider ikke møde kendte mere. Jeg er træt af, at de bare vælter ned over mig. Jeg glæder mig til faktisk at møde rigtige mennesker. Den har jeg glemt. Først toiletterne. Det er kameleonen! Kameleonen fra Helsingør! Vi har jo kræft den her danse rundt konstant, jo! Åh, jeg har fået en tissemand lige ind i øret! For evigt, og keep up the good work! Jeg vågnede med min underbukser rundt om halsen, og jeg fattede ikke, hvor jeg var inde, og jeg har ikke lyst til at snakke mere om det, faktisk. Ja, det var toilettet. Det væltede. Han havde fået lavet et human condom, og det vil sige, at han bare ikke havde fået vasket sin pik i rigtig lang tid, så der var kommet sådan en hinde ud over, som simpelthen havde fået lavet sin egen kondom. Og han det som scoretræk ved dig? Det brugte han som scoretræk, men jeg vil mene, at det er ret dårligt scoretræk. Vi danser rigtig meget. Vi danser overhovedet ikke. Hvad har vi gjort? Vi har malet vores celler. Ja, vi har malet vores celler. De er rigtig flotte. Se med Kuchi! Det var fandme fedt. Numsedamerne. Numsedamerne. Ja, til Femikuchi, så var der så tre numsedamer, der bare, de sang overhovedet ikke. De spillede bare med numsen. Jo, de sang altså også nu. Nej, ikke den til Femikuchi, de andre. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder, men det der område derinde. Det der med Kuchi. Ja. Kuchi, jeg kan ikke huske, der skifter vi emne. Hvad skal det være? Spis op. Ja, spis op. Ja. Spis op? Ja. Jamen. De har ikke noget at spise. Nå, nej. Jamen, så må de æde det, de har. Jeg elsker Christiania, og jeg elsker det, den der leg. Jeg kommer på Jylland, og jeg elsker at komme over til Christiania. Jeg bliver slået totalt i gulvet! Og jeg er fødselsdag! Hej! Og velkommen til Camp Pippi! Vi holder fødselsdagsfest i dag, og I er alle sammen inviteret. Har du set min abba, den sødte lille abba? Har du set her Nilsson? Jeg lever faktisk så. Har du set min villa? Jeg vil at skulle have villa. Har jeg vildt ud villa? Hvad er det? Det er morgenen efter en rigtig ond gang jalapenos med de nachos der. Det er
fint eksamen. De virkelig har opfyldt. Christiania! Forever! Forever! Christiania! Yes! Christiania forever! Vi er enige. Min værste oplevelse i år, det er, at der var optaget på toiletterne. Det er fucking fed i år! Prøv at se på et ben også! Ja, Maria, vis dit ben! Vis dit ben! Vi er over det hele! Over det hele! Oh my god! Nej, altså. Folk griner, men det er et seriøst stemme. Nej. Det er nogen, der har skidt bag ved vores telt. Ja. Det er ulækkert. Det er fandme klart. Det er kæmpe kage lige bag vores telt, og vi ligger og sover. Og det lugter af tisse lort. Det lugter af lort. Det lugter af lort. Det lugter rigtig meget lort. Puha. Ja. Vi gider ikke at lugte til det. Puha. Hvad skal jeg finde? Ligge der, ligge der. Da jeg kom til at åbne døren ind til tøsetoilettet og så det skrækkelige syn, som kan møde en ude på et tøsetoilet, som man slet ikke er vant til at se som fyr, som er tøser, der er pubad ulækkere og virkelig sådan, virkelig lige har møjet sig, og de har det der veltilfredse, jeg har lige lavet et ordentligt lort udtrykket på. Det bryder jeg mig ikke om. For meget musik, for meget musik, alt for meget musik, vi kan lide tage. Mami. Voksne mænd i blæer med sutter. Oh, ja. Oh, der er mange ting, Jeg tror, hvad var det nu, mand? Jeg tror, jeg kan sgu ikke huske det. Jeg kan faktisk ikke huske det lige nu. Det var det, jeg har fået nakket alle mine ting. Jeg har mistet alt. Jeg har min sovepose. Jeg går rundt med min sovepose lige nu. Jeg har mistet alt. Ja, jeg har den tøj på. Hun har mistet 400 kroner. Jeg har mistet alt, men jeg har med det. Jeg har stadig godt. Ja. Det der røvsexet, altså prøv lige at se, hvor sexet hun er. Ah! Vi er jo indbegrebet af sexy. Ja, vi er alle indbegrebet af sexy. Det er fordi, jeg tog en mands hat, ikke også? Og så løb jeg, og synes jeg lige, at jeg skulle hive mig ned, og så... Jeg også... Det var meget slemmere. Det har ikke været det bedste, mest heldige Roskilde for dig. Det er fordi, vi gav den gas. Ja, vi startede med en regndans, og så... Så blev det til en mudderdans. Ja, så var der mudderwrestling, og det... People stole my wallet and my phone, and I lost everything I have. I have been without money like 4 days. Oh, I still have
somebody on this team. So no worries. Please return my wallet and my phone. I need them. I love you. Woo. And you? Yeah, me too, man. Me too. All right, have fun. Som vist har fået et eller andet heldigt sin drink. Så det hun blev meget, meget dårlig og meget, meget ked af det. Og inde på hospitalet. Så det var rigtig, rigtig noget andet. Vi lavede en glidebane ude foran vores lejr, så vi løb fuld, og så lavede jeg det, man kalder et faceplan. That guy. I'm his counterpart. I'm Captain Slow. What happened with your hand? Us being so slow, it just popped out. He's a pup, but he's Pinocchio, you know. He's Pinocchio. Oh, Pinocchio boy. Woo. I love rock and roll. Yeah, we have coffee. Yeah, but when the speed's on, you guys take him out. Få en uddannelse, mand. Det er pisse vigtigt. Vi elsker Roskilde! Vi elsker Roskilde! Nej, nej, det er pinsomt. Alt laver politiet, og det er at tage alt vores fucking has. Fuck politiet, jeg siger det bare, mand. Røghuller. Taktisk meget, meget usmart. Røghuller helt på. Det var virkelig, virkelig dårlig stil af politiet. Vi har lige været til bryllup. Vi havde håbet, vi lige kunne lige fyre noget op sammen med, men det kunne vi ikke. 16 for. 16 times I'm here. 16 times. All you need is love. 1996. All 16 times, yes. The first. All you need is love. Ja, Jesus. Jeg ved ikke, om jeg har oplevet noget slemt. Og det var i går, vi var flere hundrede mennesker, der startede med at danse i regnen. Og jeg var den første, der dansede i mudder i styrtende regn. Og det lynede, og der var god dansemusik. Og alle kom med, og vi dansede helt vildt. Jeg elsker jer. Jeg har også lavet min kæreste på nye måder, og det kan man være det bedste. Han er der. Ja. Det er ikke bare at tale med hinanden og finde ud af, hvordan verden skal være sammen. Og i går var der en, der tissede på mig. Mens vi hørte musik. Vi har været rundt og feste og mødt en masse nye mennesker. Rigtig en masse øl. Det værste er måske, jeg læste i dag, at der var en, der var død på svævebanen. Det er jeg sgu ked af. Det var sæt med et godt koncept.
her til morgen. Det var lidt nederen. Vores naboer stjålede vores pant til vores pavillon. Og vores stole. Og vores stole. Vi synes bare, at sørgeligt, de gik under. Vi savner dem. Vi savner, vores venner. Nej, vi ville ønske, de ville være, at de var her. Jeg elsker folk. Jeg vil ses med alle. Jo mere kærlighed vi spreder, jo mere får vi tilbage. Det giver sig selv. Ved du, vi elsker vores camp. Og det er rigtig dejligt. Ja. Så er det rimeligt. Get stoned or get drunk. Hvad siger jeg? Interview her, vi er i gang med. Hvad har du oplevet i år, der er godt eller dårligt? Jeg er faktisk blevet båret over broen. Og det eller værste, du har oplevet i år? Regn. Er der nogen, der har prøvet at stjæle fra dig i år? Nej. Er der nogen, der har prøvet at rave på dig i år? Nej. Har du en lille oplevelse ude på lejren, du fortæller om? Det har Eben, ja. Der er sket utrolig mange ting. Vi har dåse elev på Steisberg utrolig godt med æbler, hvis ens robrød er væk.